Når jeg har trykket fagkoden ind, så lægger jeg objektet på pladen. Herover står der kopi og scanner. Jeg trykker selvfølgelig på scanner. Heroppe står der e-mail, og her står der mappe. Jeg vil gerne have lagt en mappe på lærerdrevet. Det skal være den mappe, der hedder scan. Og nu er jeg klar til at scanne, så jeg trykker på den grønne knap. Jeg scanner maskinen. Og inden for 60 sekunder kan jeg lægge flere kopier på, hvis jeg skal scanne mere. Men det skal jeg ikke. Så jeg trykker på enter her og afslutter min scanning. Så er vi færdige, og nu ligger det scannede objekt klar på lærerdrevet. Så er jeg klar til at hente det scannede objekt frem på computeren. Det her det er skrivebordet. Det er smartboard, men vi leger det skrivebord. Jeg trykker ned på starten, og så trykker jeg på denne computer. Så får jeg det her billede frem, så længe jeg er på Nydamskolen, vil jeg mærke. Så trykker jeg på lærerdrevet. Dobbeltklik. Så får jeg det her billede frem. Scroller indtil jeg finder den mappe, der hedder scan. Og det var jo der, vi lagde vores billede, så den vil jeg gerne ind og kigge. Og så er det sådan, at billederne de ligger her sorteret efter dato. Så de nyeste billeder, de ligger altid nederst. Og vores billede, det ligger her. Så er det bare at klikke på den, så åbner den i PDF-format. Så er jeg klar, så har jeg mit billede til at ligge her. Men jeg kan ikke bruge PDF-formatet i notebook-software. Så derfor er jeg nødt til lige at lave en lille finte for at komme videre. Så jeg klikker tastaturet frem. Så kommer tastaturet herover. Jeg kan se det lige skjult, men det ligger her. Og grunden til at jeg har lagt det herover, det er fordi den eneste knap, jeg er interesseret i, det er den, der hedder print screen. Den er her. Print screen, så tager vi et skærmbillede af... Så tager vi et billede af skærmen, som den ser ud. Så langt, så godt. Det lukker vi lige ned. Den lukker vi lige ned. Det der lukker vi lige ned. Nu skal vi ind og finde et billedbehandlingsprogram. Så på start. Earth and View. Jeg kan den ikke. Gå lige der. Det hedder multimeter, tror jeg. Ja, Earth and View. Så åbner Earth and View op. I virkeligheden så kan man bruge et hvilket som helst billedbehandlingsprogram. Det er fuldstændig ligegyldigt. Det er bare det, der er på skolens maskiner. Så får man et skærmbillede frem, der ser således ud. Så trykker man heroppe på Rediger. Og så siger man Insert. Så kommer skærmbilledet frem. Og nu bliver det sjovt, fordi nu kan jeg klippe i det. Det gør jeg ved at tage fat med musen. Og så trækker jeg en firkant rundt om det, jeg gerne vil klippe ud. Det er det her. Og jeg kan lige gøre den pænere her. Sådan der. Så trykker jeg på Rediger igen. Og så hedder det beskær til markering. Sådan. Så har jeg fået det billede, jeg gerne vil have. Uden alle mulige deletarer på. Så går jeg op og siger filer. Gem som. Der. Så skal jeg have lagt i et filformat, som er til at have med at gøre, og der er JPG eller JPEG rigtig godt. Og nu vil jeg ikke have den til at ligge i Anne-Sofies mappe, men på skrivebordet, så vi kan finde den igen lidt hurtigt. Og vi kalder den bare udklipsholder, det er fuldstændig lige. Den skal bare have den navn. Gem. Og så skulle den gerne ligge ude på skrivebordet. Og det gør den også. Den ligger herovre. Og hvis vi klikker på den, så vil vi kunne se billedet her. Det er det billede, vi skal bruge. Den lukker vi med. Så skal jeg åbne min smartboard software. Og hvis ikke den ligger fremme på skrivebordet, så kan man altid gå ind og finde den her i start. Og på alle programmer. I det tilfælde, der ligger den her klar til brug. Og faktisk for at I skal være ny, så har vi snydt lidt og gjort den klar, så den ligger klar her. Lige til at bruge. Helt lang side. Og nu skal jeg indsætte mit billede her. Det går jeg op og siger insert. Og det er en billedfil. Og den ligger på skrivebordet, så jeg siger skrivebord her. Udklipsholder 01. Åben. Og så skulle den gerne lægge ned. Og det gør den også. Så langt, så godt. Nu ligger min fil her, klar til brug. Og så er det, jeg kan... Fordelen er jo nu,
at eleverne sidder med deres bøger, hvor de ser på den her side her, og op på smartboardet er siden også. Så vi kan lige prøve at læse den op i fuld skærm. Så ser man selvfølgelig fuld skærm. Hele siden. Og ja, så fuld skærm. Så skulle den gerne være der. Den skal lige der for nede. Det er til det her. Og så kommer det spændende, om jeg kan skrive direkte på skærmen. Det kan jeg ikke huske. Jeg kan. Okay. Så må vi tilbage. Ja. Der. Godt så. Så må jeg have fat i en tus deroppe. Og så kan vi gå i fuld skærm. Prøver vi lige igen. Så er det bare 75% den her gang. Fuld skærm. Sådan. Så har jeg det hele med. Og nu står den på tus, så kan jeg skrive, så jeg kan sige, at man kan se, at der er også trukket en streg her. Det er 10'er-venner heroppe. 5 er jo 10'er-ven med 5. Og 2 er 10'er-ven med 8 osv. På den måde kan jeg vise eleverne, hvad de enkelte opgaver i bogen går ud på. Det synes jeg selv er snedigt, og jeg ved, at det bliver brugt allerede. Jeg bruger det også meget i anden klasse. Så nu ved du, hvordan man kan scanne et billede ind og bruge det på smartboard. Og i virkeligheden, så kan man jo gøre det i alle fag. Der er ingen begrænsning. God fornøjelse.